det her, som vi kender ham, Gunnarsen, fanger det hele. Og akrobatisk får han lagt bolden ind. Stadigvæk 10 sekunder tilbage af hjemmeholdets udvisning. Gunnarsson, kors ind. Aarhus får lukket hullet. Der var ved at blive skabt. Ja, en underlig første halvleg, hvor det ene hold er foran. Masser af tid, masser af plads. Ui. Det er godt spillet. Ja. Sikke en detalje. Ja. Og Magnusson. Ja. Og så Gunnarsson. Godt samspil de to imellem. Upti. Ja. Bærer ryggen. Og derinde. Ja. Når han først får den derinde her. Vi kan ikke holde ham. Overhovedet ikke. Han er helt umulig. Vi får Grav ind igen. Oi. Oi, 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 oi. Gunnarsson, du forkæler os. Ja, det gør han. En gang fejl, hvor den ikke får det at se det her. Det er så fantastisk. Ja. Så han får fat i den med fingerspidserne, for han hedder den der til sig. Lige lukker dem ned. Vinkler. Ja, altså, det er jo også, det er jo skidt, at de får sådan en chance væk.